Hej alle sammen, og velkommen til den her video i dag, der skal jeg vise jer, hvordan man installerer Simple Control, uden at det crasher. Mange af jer på min Discord har problemer med at installere det her mod, og det er fordi, den er outdated. Og jeg skal vise jer, hvorfor den er outdated, og hvordan man får det til at virke, uden at crash hele sit spil. Så følg med og lyt godt efter. I går ind på hjemmesiden her, LSPDFR, First Responding, og så går I hen, eller I går ned i det I gør, det er, at I går ned i beskrivelsen, der vil være link til moddet her, og I trykker altså download this file, angry and download, sådan som en zip-fil. Vi åbner den. Vi har givet tag her. Det lukker vi bare ned igen. Fordi vi går bare ind i min hovedmappe. Det man gør, det er, at man tager den her fil her. Undtagen Rage Native UI. Og smider ind. Trykker erstat. Det man så gør, det er, at når det er, du downloader et callout med den her lydfil her, eller med den her DLL-fil, så skal den ikke med for det callout. Du må ikke erstat den her, hvis du vil have Simple Control til at virke. Så lad os gå ind og få det testet. Hvis det er, at du gerne vil ændre keybindsene til Simple Control, jamen så går du bare ind i Plugins, Simple Control, Default, og så kan I se, at I skal trykke Control. Det er den der. Control Shift eller en eller anden key. Den der. Control Shift key for at aktivere blinklys. Men der sletter man den bare, skriver none. Og Ctrl S selvfølgelig for at save filen. Nu åbner vi GTA, og så ser vi, om det virker. Vær opmærksom på, at jeg loader tingene op, når jeg kommer ind. Men til jer, der ikke har så mange mods inden, I kan altså bare gå ind i Rage Plugin Hook. Det gør I ved at åbne den. Og så skulle I meget gerne få en menu frem lige om lidt efter, at Rage Plugin Hooks logo dukker op. Trykker I på den der tandhjul. Går I plugin. Så kan I se, download any plugins at startup. Det er sådan, jeg har sat det til. Men I har det nok sådan her, med alle de her tjekket på. Jeg ender med at crash, hvis det er, jeg har alle de her tjekket på. Så det har jeg selvfølgelig ikke. Så derfor trykker bare Simple Control sådan her. Skulle meget gerne være der. Sådan der, nu er vi kommet ind i game, og så går jeg lige ud af Michaels hus her, og så trykker jeg F4, Reload All Plugins, så vi kan se, at Simple Control virker lige om lidt. Sådan der. Så loader vi ind. Trykker i 4 igen. Og finder vi lige køretøj. Så har vi Passaten for eksempel. Og som I kan se, det virker det. Jeg håber lidt, at I kan se det. Måske er det lidt mere kraftigere på de andre køretøjer. Så hvis vi tager vores Mercedes, eller vores BMW, undskyld. Der kan jeg se, vi crasher ikke. Og for også at bevise det, skriver vi lige Force Duty. Se. Ej, var det fantastisk. Simple Control, det virker. Og jeg skal ikke trykke Control inden for at aktivere det. Men det skal man, hvis man ikke har været inde og skrive None. Der hvor der står LS Shift. Tusind tak fordi du har set med på den her video her. Hvis det er, du kunne lide den, smid like, subscribe til kanalen, skriv en kommentar nedenunder. Husk at følge mig på Twitch. Link i beskrivelsen.